Janet. Et af de helt store temaer har jo været frem til moderniteten, at man var skæbnebestemt, hvilket betød, at der var en mulighed at kunne forudsige skæbnen, og det kunne man kun gøre i forestillingen om, at der var en vis determinisme, så man var bestemt af noget, men det forsvinder sådan set i vores horisont. I dag tænker vi mere i den åbenhed, der er, at vi ikke kan afgøre på forhånd, hvor tingene bevæger sig henad. Det gør den ikke helt kontingent, det gør den ikke. Det betyder ikke, at vi tror, at tingene er tilfældige, men at det bliver sværere og sværere at kunne forudsige, hvor tingene bevæger sig henad. Det gør det også inden for det helt nære rum, hvor det handler om forholdet mellem arv og miljø, som er det store tema fra 1800-tallet, til at kunne skrive de her ting, men som på en måde er opgivet i dag, fordi den determinisme, som man ville tillægge vores natur, er blevet anderledes. Selvom man har lavet en reduktion til the human genome, altså til genetikken, selvom man har lavet en reduktion til hjernen for at beskrive vores forskellige former, så er begge de her to store tildragelser, fremskridtet inden for biologien og inden for hjerneforskningen, har vist sig at være langt mindre radikale og have langt mindre konsekvenser, end man havde forestillet sig. Man havde forestillet sig, at man nu kunne nå frem til en type af forudsigelser af, hvad der var vores sygdomsbillede. Man havde haft en forestilling om, at man kunne relatere vores følelsesregister, vores sjælelige tilstand til bestemte dele af vores arbejde med hjernen. Men det har vist sig ikke at være tilfældet. Det, der er afgørende for os, er, at det er mere usikkert, end det er for os. Man kan sige, altså i stedet for, at vi gennem videnskabens fremskridt skulle komme frem til en mere sikker verden, så er konsekvensen ved det modsatte. I dag lever vi i en langt mere usikker verden, end vi gjorde til.